prøver lige på banen. Klar. Der mangler noget. Hvad med den grønne? Hvad skete der med den? Den grønne propel og skal rette hjulen. Okay. Så ikke noget. Okay. Det er jo derfor, det er en god stærk en. Ja. Lige nu er det trukket op. Den viser det den ene side. Skal han lige sære ud? Den kan bolde sig så meget ud og ødelægge noget, ikke? Det er en god plade der. Ja. Det må man sige. Det er lidt dårligt understand. Det var det her. Jamen, nu er der en tilbage.